Har du bollet hende? Ja. Hende der? Hende du tænker på? Hvad hedder hun? Jeg ved det ikke. Jeg kan huske det. Fordi du har snakket om film. I har overhovedet ikke snakket sammen. Nå. Det er da unormalt. Har du bollet hende? Du har ikke bollet hende. Du har heller ikke rørt ved hende. Er det sådan, du ser på piger? Det er nogen, man skal snakke med, og ikke røre ved, og ikke bolle med. Nej, det